Hej, velkommen til Beer Stories fra Beer Story Brewhouse. Jeg vil hurtigt lige vise jer, hvordan jeg har tænkt mig at lave en rabarberlikør, som jeg vil putte i en hvede. Man kan også drikke den her rabarberlikør rent, men endnu bedre, så kan man også bruge den som en sommerdrink, hvis man blander den med lidt sød mousserende vin eller bare dansk vand på en varm sommerdag, iskoldt, så smager den også fantastisk. Men helt kort er opskriften lige del sukker, lige del rabarber, lige del rimelig god vodka. Det er en trippeldestilleret vodka. Ikke fordi den er dyr, men så har den måske lidt mindre spritet smag, end hvis det bare er en helt billig vodka. Det jeg lige vil tilføje, det er en lille smule ascorbinsyre, så vi undgår oxidation af nogle af de smagsstoffer, der er i osv. Jeg ved faktisk ikke, om det er nødvendigt her, men man gør det jo tit med most, og man gør det også rigtig tit med øl, specielt hvis det er humlet øl, for at simpelthen undgå den her oxidation, så den ikke får den her lidt harske, lidt bitre undersmag, som ikke er særlig lækker. Så det putter jeg i, og så skal det selvfølgelig ned i en lufttæt beholder, hvor det skal være 3 uger, og derefter så skal man sige det og komme på flaske, og så kan det drikkes. Man kan sige det i en normal sig, eller endnu bedre et sådan lærred her, som jeg filtrerer lidt mere. Min beholder, den renser jeg lige med atamon, så jeg er sikker på, at der ikke er noget deri. Der vil jo være noget vildgær. Jeg har vasket rabarberen selvfølgelig, men der vil være noget vildgær på den alligevel. Men forhåbentlig den høje alkoholprocent og den store mængde sukker, det burde også slå alt til nede. Så det er jeg sådan set ikke bekymret for. Ja, men prøv at følge med her. Så det første, jeg vil gøre, det er at skylle min beholder her med lidt atamon. Sådan. Så får det gået godt rundt over det hele. Og så hælder vi resten ud her. Og så skal rabarberen hakkes fint. Sådan her. Og så kommer jeg rabarberen op i mit glas. Dertil så vil jeg putte lidt ascorbinsyre i. Og det er bare en knivspids, vi snakker om. Ingen gang en knivspids. Det er virkelig ikke meget, der skal til. Det her, det er fint. Det kommer jeg op i min beholder. Og nu bruger jeg 400 gram sukker. 400 gram rabarber, og så en halv liter vodka. Det hele kommer jeg herop i, og det har jeg så gjort her. Der kan I se, at sukkeren den ligger sig i bunden, så den skal altså lige rystes. Det skal den nogle gange, men I kan se, at det passer altså med, at en halv liter vodka det kommer til at dække det her, og det er ret vigtigt, at rabarberen lige bliver dækket. Og så skal den stå og hygge sig i de her 3 uger. Og så skal den selvfølgelig filtreres på flaske og nydes. Ja, og det var så den måde, jeg laver min rabarberlikør på. Og nu skal den så stå i de her 3 uger, og så ser jeg frem til at lade jer vide, hvordan den smager. Hvis I har nogle spørgsmål, skriv med kommentarfeltet. I kan finde opskriften nede i kommentarfeltet eller på min hjemmeside. Så bliv ved med at brygge øl. Bliv ved med at være tørstig.